startede med, at vi skulle mødes alle sammen i København. Og hen til en kæmpe stor bus, vi alle sammen skulle sidde i. Købte med færge. Den første dag på ski, skulle vi ned til børnebakkerne. Og se, hvem der kunne finde ud af at stå på ski, og hvem der ikke var så god til det. Og så stod vi lidt på børnebakkerne og et par timer. Og så dem, der var gode nok, de kom op på de lidt større bakker, og de andre, de blev dernede, til de havde lært det lidt bedre. Vinterferielejren er en af Ungdoms Røde Kors' 19 ferielejre. Det handler grundlæggende om en gruppe frivillige voksne, der tager nogle børn med nogle særlige udfordringer med ud og giver dem nogle gode oplevelser, blandt andet på ski. De deltagere, vi har med, er børn mellem 8 og 13 år, der som udgangspunkt ikke har stået på ski før. De har nogle udfordringer. Det kan enten være en forælder i fængsel, det kan være fattigdom eller andre ting, de slås med, som gør, at de har brug for at komme ud og få gode oplevelser. Det var hjælperne, der hjælpe børnene med at lære at stå på ski, og hjælpe dem med det, de ikke kunne finde ud af, og lære mig at pløje. De frivillige voksne, der er med på turen, er først og fremmest frivillige. Derudover så er det nogle folk med et menneskeligt overskud, som de har lyst til at give videre. Vi kan alle sammen stå på ski, og så har vi to uddannede skiinstruktører med, der også er frivillige, for at sørge for, at vores undervisning er helt i top. Jeg kom med på lejren, fordi at vi er faktisk i fængsel. Vi er 15 børn afsted, og 10 ud af 15 af børnene, de kender nogen, der er i fængsel. Og de 5 andre, de har det bare svært, eller har brug for at komme lidt til. Det sjoveste i den her uge, det har været at stå på ski sammen med de andre. Og være hyggeligt sammen med de andre. Den største udfordring for vinterlejen, det har været at stå på ski, når der er is. Det har vi set at møde en masse andre på lejren og blive venner med dem, og jeg vil helt sikkert have kontakt med dem efter. På vinterferielejren, når vi ikke står på ski, så bliver der leget i sneen hjemme ved hytten. Der bliver lavet spilleaftener, der bliver sunget og hygget, og vi gør meget ud af, at børnene bliver en del af et større fællesskab på den her tur. Når vi har spist, så rejser vi os op og synger en sang, hvor vi siger tak for mad og hygger os lidt bagefter. Det er super hyggeligt, og før vi skulle i seng, sidde alle sammen samlet og lave et langt sjovt. For eksempel at vi skrællede bananer med fødderne og spiste flødeboller med pind for øjnene. Og aften, når vi skal i seng, så når vi har børstet tænder og gjort os klar, kommer nogle af hjælperne ind på hver værelse, og så sidder man og snakker eller læser en historie eller et eller andet, indtil man skal sove og hygger sig sammen. Når de deltagere, vi har med, vender hjem fra vinterferielejre, så har de fået oplevelsen af et unikt fællesskab. De har lært en masse på ski, de har fået en masse nye venner, og de har fået troen på, at de faktisk kan lære en masse ting. Det sjoveste på lejren har været at være sammen med de andre og grine. Jeg håber, jeg kommer med for lejren næste år igen, fordi det er rigtig sjovt og hyggeligt at være her. Og jeg får noget andet at tænke på. Og tiden går lidt hurtigere med de problemer, man har. Når vores deltagere kommer hjem fra vinterferielejre, så har de først og fremmest fået en kæmpe succesoplevelse med at stå på ski. De startede med overhovedet ikke at vide, hvordan man tog ski på, til at mestre de største bakker, når de tager hjem. Og vi håber lidt på, at den succesoplevelse og den mestring kan de tage med sig i andre ting i verden.